God dag og velkommen på Stor Bededag, hvor det er en sand fornøjelse at byde velkommen til en internationalt anerkendt top gambler. Det er Christian Thyge, som sidder her ved min side. Det er første gang, du er med os her i vores provisoriske studie. Du kender ham inde på siden, der hedder han Sweet Tea. Tjek lige hans statistik ud. Han er som sædvanlig en af de eksperter, vi har i studiet, som har været rigtig gode til at lave penge til dig, der følger os derude. Og Thyge, du er jo en kaptajn inden for dansk fodbold, og det er jo ikke kun Superliga. Det er også første division. Og når bølgerne virkelig går lavt, så er der også noget i den anden division. Korrekt. Korrekt. Ja. Hvad er dit hold herhjemme? Jamen, det er i København. Det er i København. Ja. Kunne vi få en bedre start på det her program? Jeg kan sige lige nu, der sidder Nicolaj Baldorf, som er kæmpe brøndbymand. Han sidder nærmest der og ved at kaste op ude bagved. Nå, men Thyge, vi har jo set dig på siden rigtig lang tid, og du er altid velargumenteret. Mm. Så derfor så tænkte jeg, at det sker faktisk en gang, at jeg gør det. Ja. Så nu... Nu skal den flotte unge fyr, nu skal han simpelthen på web-tv. Så derfor så sidder du her i dag, og det aller absolut første, du skal have lov til at kaste over, det er jo med hjertebarnet FC København, som du mener vinder ude over Viborg. Det mener jeg. Hvorfor gør de det? Det gør de, fordi at de har spillet rigtig godt de sidste to kampe. De har derbykampe mod Brøndby, hvor jeg synes, de har steppet op i forhold til, de har haft en lille down-periode her for nogle måneder, eller... inden for den sidste... Vi har været fucking røvkedelige at se på en 4-5 kampe. Ja, men jeg synes, de her to sidste derbykampe, der er de den grad steppet op. Ja. Og senest, jeg vinder ude i Brøndby. Ja. Og, så derfor så mener de... du altså, at der er momentum, der er power, men så er der altså også lige den detalje, at når vi kigger på Viborgs trup, altså den, der har vi noget ballade der, ikke? Ja, altså de senest mod OB, hvor de bliver kørt midt over, der 5-1, der får de to skadet, Akadras og Djeble. Ja. Og det er altså to dyre drenge med, at Viborg skal... Ja, i hvert fald det, at to af deres offensive kreatører. Ja. Og Akadras, synes jeg, har været en spændende spiller. Blomstrøvende Viborg. Det er altid coinflip med ham, ikke? Altså, ja, hvis han rammer dagen, så er han rigtig, rigtig god, og ellers så kan han nogenlunde være som at stille op med en stuepalme. Jo, men altså, jeg synes, han har steppet op, i hvert fald i Viborg-tiden her. Ja. Og derudover, så er de Lukas Lea her i, karantæne til den her. Så, altså, tre fravær. Og, i en trup, som man må sige, at hvis man tager en kvalitativ vurdering, og så holder op mod FC København, så er det jo altså at sammenligne et alterlys med et lavkagelys. Ja. Og man kan sige, at altså, de overrasker mig den her sæson i den grad, men jeg tror, altså nu lakker du mod enden, og jeg tror, de får det svært i den her. FCK har et rigtig godt tag på Viborg. Jeg tror, de har vundet de sidste, eller de har vist vundet de sidste 15 ud af 16 kampe mod dem. Det er de sidste, og de sidste 7 udbanekampe har de vundet. Ja. Så de har det godt i Viborg, og altså, det er jo ikke en kamp, de skal vinde, fordi... Altså, de 9 eller 10 point foran Sønderjyske, så mesterskabet... Der er nok lige nødt til at træde på bremsen, unge mand. Selvfølgelig skal de vinde. Jo. Selvfølgelig, men altså, det er jo ikke, fordi, skal de vinde. Det er jo ikke, fordi de er pisket til at vinde. Nej, præcis, altså, præcis. Ja. Men jeg tror, de vinder. Du tror, de vinder. Og hvad hedder det? Ja. Og så har du fået den til odds 1,85. Og da jeg så den, så blev jeg så glad. Jeg blev så fredag morgen forårsglad, da jeg så den der, netop fordi... at vi er klar over, at Viborg de har så mange problemer i truppen lige nu. Ja. Så siger jeg, det er sgu da lidt af et gavebord. Ja. Ej, gavebord det er måske nok lige at tage hårdt nok fat. Men det er i hvert fald et fint også, det her. Jeg synes, det er fint. Og hvornår, hvor langt ned er den spilbar til? Skal vi sige 1,78. 1,78? Ja. Det er knivskarpt, at du startede med at lige gå ind på en skæv decimal. Ja. Sådan er det, når man er ekspert. Yes. Og det er Sweet Tea Christian Thyge her på siden. Og det her, det var det første, ud af forhåbentlig rigtig mange bits fremadrettet. Yes. Så det var det første ud af to clips, så videre nedenunder.